at det er afgørende, at kirken er opført. Det er nødvendigt, at du tilpasser dig forholdene i landet og befolkningen. Jeg er Lukas. Werner de Høgl. Ragnar, jeg forstår ikke, hvad du siger. Djuft. Det er djuft i dag. Øen er helt anderledes end Danmark. Folk der, vejret, vinteren er helt forskellige. Det skrider ikke frem efter min knæ. Jeg kan ikke rejse mere. Jeg vil hjem. Du behøver ikke at være her. Hvad synes du så om denne nådesløse ø? Hvad er det, der bliver Vil du sige noget? Måske en bøn?